Hej sammen, mit navn det er Pewdiel, og jeg sidder sammen med Simon G. Vi har tænkt os at lave en fin lille challenge-kanal. Og en af mine veninder, hun gav mig citronen. Jeg skal drikke sådan en her på under 1 minut, så... Og vi kan se tiden heroppe. I hvert fald jeg kan. Og vi starter på 30. Det er om 5 sekunder. Tæl ned, Simon. Nu! Det er klamt, mand. Nej, fuck, det er klamt. Jeg er stadig et halvt minut. Fuck, der er meget i. Det er lige meget, som at du forklare, hvorfor jeg ikke har prøvet mere. Tom. Der var 10 sekunder tilbage, og du klarer den. Føj, mand. Helt tom. Helt tom. Føj, det var ulækkert, det der. Like videoen. Rate, comment, subscribe. Føj. Og stil masse kommentarer. Gør med nogle challenge, og vi skal prøve på at klare dem. Føj. Ja. Så, vi ses. Peace.